Så optager vi, og velkommen. Velkommen og action. Det er simpelthen Monko TV on the road. Vi er simpelthen kommet ud. Og har vi nogle inder her. Men klokken er en 3 stykker. Jeg er vågnet vidt sent. Jeg er vågnet klokken 1 over 1. Jeg kunne ikke sove i nat igen, så jeg har spillet World of Warcraft i nat. Det vil jeg uploade nu. Men det er nok blæst rigtig meget i natten. Nu er jeg hjemme her. Nej, jeg er ikke hjemme. Nu er jeg ude. Jeg har været nede og hentet mit Corsair K95 keyboard. Det har jeg bag rygsækken. Så det vil jeg hjem og pakke ud. Så jeg har egentlig ikke så meget lyst til at vade videre. Jeg har gået små 2 km hernede til. Og jeg tror egentlig, at det var meningen, at jeg lige ville have en mælk med hjem fra hjemme og sådan noget ting. Man kan også bruge et rugbrød og en billig saftevand, så det kan lige se, at jeg prøver at gå i Netto, men det er der, der er allerflest mennesker nu her ved 13-tiden. Det er her, der er allerflest mennesker, folk fra arbejde og skole og sådan noget ting. Så det kan også bare være, at jeg bare skal gå i hjemme og købe 2 liter mælk og så droppe det. Så, men nu er det kommet lidt ud her. Og yes, det er så den 13. Jeg ved ikke, hvad dato det er. 13. tirsdag 13. Og på fredag er der 14 dage, til mine penge kommer. Yes, men jeg dropper min subscription på det der World of Warcraft. Jeg kan ikke betale det 13 euro hver måned. Det er 100 kroner. Så nu skal jeg til at betale lidt over 200 kroner på det her gamer keyboard også, så kan jeg ikke have det der World of Warcraft. Yes, jeg synes, jeg er noget, der puster de der ender, der larmer der. Men bare sådan en lille video herfra. Yes, jeg tror, jeg vil bevæge mig. Jeg kan også flytte os lidt her. Yes, vi kan gå ud på marken her. Yes. Nej, men så sagt, jeg tager bare ned og have en liter mælk med hjem. Så der er også godt smattet over det hele her. Yes, jeg skal så se bare hjem og pakke mit tastatur ud. Og jeg vil godt lige have noget mælk med hjem, fordi jeg kommer så ikke ud resten af dagen. Så jeg tror, vi optager stadig. Det gør vi. Jeg skal lige have mine vanter på her. Uden at jeg kan tabe en cykel og alt muligt. Oh. Nej, jeg vil gerne være Netto nu, men det er lige nu, der er allerflest mennesker. Og hvorfor jeg altid skal komme der, hvor der er allermest panik og uro ved kasserne. Det er lige her mellem 2 og 4. Klokken er 3 nu. Folk har lige fået fri fra arbejde. Børn fra deres børnehaver. Alle børnene fra folkeskolen skal ned og have chips og cola og slik og yes. Så bedste tidspunkt for mig i halen er også lige før lukketid. 10 før lukketid, så det er jo, jeg sidder og laver alt muligt andet. Jeg går ikke ud og handler normalt klokken 10 om aftenen. Jeg er på vej til. Yes, jeg har også det der kæmpe keyboard i min rygsæk, så jeg skal bare droppe og simpelthen bare forsøge at komme hjem og lige få 2 liter mælk og en brød. Jeg mangler rugbrød, så må jeg købe en pakke der til 15 kroner og en mælk. Det er det, vi gør.
sgu ikke have købt det her keyboard. Yes, vi havde en baby, så jeg stoppede lige. Nej, jeg skulle ikke have købt det keyboard. Det koster jeg K95 keyboard til 1600, og jeg kommer til at give 600 kroner kreditomkostninger. Så det er lige lidt over 200 kroner i 10 måneder. Og det er jo lidt, det er det, jeg ikke har råd til. Det strammer min økonomi i yder. Det er ikke det, jeg har brug for lige nu. Min økonomi bliver mere stram. At mit rådighedsbeløb bliver 200 mindre. Så. Men man kan altså ikke købe nogle ting også uden at så betale for det. Det er sådan lige myldretiden nu her. Jeg streger lige kameraet her. Nej, jeg så Asus ROG havde sådan en lækker streaming mikrofon til 800. Og de havde Asus ROG havde et webcam til streaming til 800 også. Det kunne jeg have fået, men jeg skal altså ikke livestream fra mit hjem. Jeg mangler en mikrofon, så jeg skal købe den der Asus ROG mikrofon til 800 eller andet. Men det skal så bare ikke være på kredit. Jeg må ikke købe mere på kredit. Og jeg skal også til at afdrage restskat her snart. Jeg har fået en lille restskat for 2018. Jeg skal til at afdrage også. Yes, så drejer jeg lige kameraet, når jeg så lige kommer tæt forbi folk. Men hvad det her udlandet, så har jeg altså været ligeglad. Nu bor jeg altså i området her, så jeg kan være her mange år. Nu har jeg været her over 6 år. Det kan sådan være, at jeg aldrig kommer væk. Men jeg har en billig lejlighed, det har jeg, til lidt over 4.000. Men jeg er jo gerne lidt tættere på København og sådan, men det er jo hvad jeg har lyst til, at være der realistisk, og det er jo sådan to forskellige ting. Yes, nu har vi en masse drenge der. Ikke mange, men her i området her er det mange, så skal vi til alt det der råberi igen her. Okay, drenge. Det er godt. Det er godt. Yes. Sådan er det at være YouTuber. Og jeg er ikke engang en kendt YouTuber. Jeg er bare en lille YouTuber, fattig YouTuber. Jeg er en fattig gammel YouTuber. Nå, men nu nærmer vi os downtown, og jeg vil ikke filme lige nede i midtbyen. Så.
Yes. Tager mit cykel her. Jeg ved ikke, jeg vil helst gerne lige i Netto. Det kan være, at jeg lige prøver at gå i Netto, hvis der er for meget. Så lister jeg ud igen, og så går jeg i Irma. Men jeg har brød i fryseren, så... Yes, cut.